Hello, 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 and welcome or welcome back to another video. Today I want to read a bit in Danish for you, this time in a soft-spoken voice. I have decided to read a bit of The Golden Compass for you. This is one of my favorite series. I read this the first time when I was 13 or 14, and well, you can see it's the movie version. I would recommend, reading the book and then the TV show, because the movie's not bad, but the TV show is just better. I also have it in English, but of course today we're reading in Danish. Kapitel 1. En karaffel tokerer. Lyra og hendes daimon bevægede sig varsomt gennem den mørknede spisesal og passede særligt på ikke at blive set fra køkkenet. De langborde, der nåede fra den ene ende til den anden, stod allerede dækket til middag. Sølvtøjet og krystalglassene fangede dagens sidste lys i de pudsede og slebne overflader. Bænkene var trukket ud for de kommende gæster. Olieportrætter af tidligere aktorer hang højt på de dunkle vægge. Lyra nåede uset frem til højbordet og kastede blik tilbage mod køkkendøren. Der var ingen at se. Hun trådte op på gulvets forhøjning og betragtede bordet og de fornemme sæder. Her sad kun de højst rangerende blandt kollegiets lærte herrer. Deres bord var ikke dækket med sølvtøj, men bestik af guld. De 14 siddepladser var ikke egetræsbænke, men mahogni-stole med fløjspuder. Lyra stansede ved rektors stol og slog på det største krystalglas med en fingernøgle. Den sprøde lyd klingede tydeligt gennem det store rum. Du opfører dig som et barn, hviskede hendes daimon. Behersk dig. Hendes daimons navn var Pantalaimon, og lige nu havde han en skikkelse af et mørkebrunt møl, der let kunne skjule sig i hallens mørke kroge. De laver for meget støj i køkkenet til at kunne høre os, hviskede Lyra tilbage, og desuden kommer hovmesteren ikke før første ringning. Hist dig bare ned. Hun lagde alligevel en beskyttende hånd over det syngende krystalglas, mens Pantalaimon flaksede i forvejen til herreværelsets let åbne dør bag højborets podium. Han forsvandt et øjeblik og vendte tilbage med beskeden: der er ingen dag, men vi må være hurtige. Hans hvisken lød anspændt og urolig. Fra sit skjul
pilede Lyra frem mod døren og smuttede hurtigt indenfor i det forbudte rum. Hun stansede midt på gulvet derinde og stod med lidt store øjne. Her var ikke andet lys end det, der kom fra den tændte pejs, hvor livligt brændende trak knuder lå og puttede sig til rette, mens en sky af gnister fløj op i skorstenen. Hun havde boet her på kollegiet det meste af sit liv, men hun havde aldrig nogensinde været i herreværelset. Her var kun adgang for professorerne og deres gæster. Kvinder var selvfølgelig forment adgang. Selv stuepigerne skulle holde sig borte. Rengøring i herreværelset var kun betroet butleren. Pantaleimon satte sig til rette ved hendes skulder. Er du så tilfreds? Kan vi gå nu? Hviskede han. Vær ikke så dum. Jeg vil se mig omkring. Det var et stort rum, domineret af et ovalt bord af poleret rosentræ. Der stod flere karafler og krystalglas, en tobaksdåse af sølv og et pibestativ. På et lille aflastningsbord stod et fyrfad og en kurvløgknolde. De forstår sandelig at gøre sig det bekvemt, synes du ikke, Ben? Sagde hun lavmældt. Hun satte sig i en af de grønne læderlænestole. Den var så dyb, at hun nærmest forsvandt i den, men hun fik trukket sig frem og satte sig på knæ for bedre at kunne undersøge portrætterne, der hang på væggene omkring hende. De forestillede sikkert flere gamle lærte, garpeklædte, gråskæggede og højtidelige så de ud, mens de stirrede på hende fra deres rammer. Hun kunne næsten føle deres misfornøjelse ved hendes tilstedeværelse i det allerhelligste. Hvad tror du, de taler om, Hanne? Begyndte Lyra, men i samme øjeblik hørtes der stemmer uden for døren. Gem dig bag stolen, hurtigt, hviskede Pantaleimon. I et spring var Lyra ude af lænestolen og kryb sammen nede bag den. Det var ikke det bedste gemmested, hun havde valgt. Stolen stod i midten af rummet, og medmindre hun var musestille. Døren åbnedes, og værelset blev med et fuldt oplyst. En af de indtrædende havde en lampe med, som man satte fra sig på aflastningsbordet. Lyra kunne se hans ben, klædt i mørkegrønne bukser og blankbussede sko, var der ingen tvivl om, at det var en tjener. Så lød en dyb stemme. Er Lord Asriel ankommet? Det var rektor. Lyra holdt vejret og så nu tjenerens Daimon, en hund, som næsten alle tjeneres Daimoner, lundte indenfor og sætte sig stille ved hans fødder. Nu kunne hun også se rektors fødder klædt i de slidte sorte sko, han altid havde på. Nej, rektor, sagde butleren. Vi har heller ikke hørt et ord fra lufthavnen endnu. Han er sikkert sulten, når han kommer. Vil du være så venlig at vise ham direkte ind i spisesalen? Javel, rektor. Har du dekanteret en flaske af vores fine tokajer? Ja, rektor. Er den 98'eren, som de bad om? Hans højhed holder særligt af den årgang, så vidt jeg husker. Det er fint, så kan du godt trække dig tilbage. Skal jeg lade lampen stå, rektor? Ja, lad den bare stå. Du kan komme igen og klippe vægen efter middag. Butleren bukkede lidt og vendte sig for at gå. Hans Daimon trissede lydigt i hælende bord. For sit usikre skjul kunne Lyra se rektor gå hen i hjørnet til et stort kabinet af solid eg.
Han trak sin kappe af en bøjle og tog den besværet på. Rektor havde været en magtfuld mand, men nu var han over 70 år gammel, og hans bevægelser var langsomme og stive. Hans diamond havde skikkelse af en ravn, og så snart kappen var på plads, sprang hun ned fra kabinettet og satte sig til rette på sin sædvanlige plads, hans højre skulder. Lyra kunne mærke Pantalaimons nervøse væren, men han gav ikke en lyd fra sig. Hun havde selv susende behagelige. Sommerfugle i maven. Gæsten, Lord Asriel, som rektor havde talt om, var hendes onkel. Han var en mand, hun på en gang beundrede og frygtede. Der gik rygter om, at han var involveret i stor politik, hemmelige ekspeditioner og fjerne krige, og hun vidste aldrig, hvornår han dukkede op. Han var en streng mand. Hvis han bangede en her på forbudt område, ville hun blive straffet hårdt. Men den risiko var hun villig til at løbe. Det næste, der skete, skubbede hende brutalt ud af hendes opstemte eventyrlyst. Alting ændrede sig pludseligt og uigenkendeligt. Rektor tog et lille papirkrammerhus op af sin lomme og lagde det fra sig på bordet. Han fjernede glasproppen fra en karaffel med mørk gylden bil, foldede krammerhuset ud og hældte en tynd strøm hvidt pulver ned i vinen. Han krøllede det tomme papir sammen og smed det på ilden. Endnu en gang rakte han ned i sin lomme, fiskede en blyant frem og rørte rundt i den gyldne væske, til pulveret var opløst. Så satte han atter proppen i karaflen. Hans diamond gav et kort lille skræb fra sig. Rektor svarede lavmældt og så sig stjålen omkring, før han forlod herreværelset med kappen svunget tæt omkring sig. Så du det pænt, hviskede Lyra. Selvfølgelig så jeg det. Skynd dig, lad os komme ud, før hovmesteren kommer. I samme øjeblik hørtes klokken ringe første gang i hallens fjerne ende. Det er hovmesterens klokke, sagde Lyra. Jeg troede, at vi havde meget mere tid. Pantalaimon baskede hurtigt hen til døren og hurtigt tilbage til Lyra. Hovmesteren er allerede på vej herover, og du kan ikke komme ud af den anden dør. Den anden dør, den rektor var trådt ind og ud af, førte til en temmelig befærdet korridor mellem biblioteket og professorernes læsesal. Netop nu ville der være et hav af mænd på vej ind og ud, i færd med at trække kapper over hovedet for at være klar til middagen. Eller travlt optaget af at lægge papirer og dokumenter ind i læsesalen, før de gik til spisning. Det havde været Lyras plan at forlade herreværelset samme vej, som hun var kommet ind. Hun ville ikke være blevet så længe herinde, men nu, hvis ikke hun havde set rektor hælde pulveret i vinen, turde hun godt risikere hovmesterens vrede, eller satse på at kunne snige sig bort i den befærdede korridor. Men nu var hun forvirret, og det fik hende til at tøve. Der hørtes tunge fodtrin ude på højbordets podium. Hovmesteren vendte tilbage for at sikre sig, at herreværelset var klargjort til professorernes møde efter middagen. Lyra sprang hen til det store e-kabinet, åbnede det og skjulte sig derinde. Hun trak døren i efter sig i samme øjeblik, som hovmesteren trådte ind. Hun var ikke nervøs for Pantalaimon. Rummet var holdt i bløde, dunkle farver, og det var let for ham at gemme sig. Hun kunne høre hovmesterens tunge pusten. Gennem dørsprækken kunne hun se ham lægge piberne til rette og kaste et undersøgende blik over karaflerne og glasene. Så strøg han begge hænder over isen for at glatte sit hår og sagde noget til sin diamond.
Han var en tjener, så hun var en hund, men han var en højtstående tjener, så hun var også en højtstående hund. En rød setter. Diamond virkede mistænksom og stirrede undersøgende omkring sig, som om hun fornemmede tilstedeværelsen af en uvelkommen gæst. Til Lyras store lettelse kom hun ikke i nærheden af kabinettet. Lyra var frygtelig bange for hovmesteren, som havde slået hende 2 gange før. En spinkel hviskende stemme afledte hendes opmærksomhed fra, hvad der skete i værelset. Det var selvfølgelig Pantalaimon, som var listet ind til hende. Nu bliver vi nødt til at blive, hvor vi er. Hvorfor lytter du dog ikke til mig? Hun svarede ikke, før hovmesteren var gået. Det var hans opgave at overvåge serveringen ved højbordet. Hun kunne netop nu høre akademikerne strømme ind i hallen. Deres stemmer murrede og deres fødder skrabede i gulvet. Det er da et rent held, at jeg ikke lytter til dig, viskede hun tilbage. Ellers havde vi ikke set rektor putte gift i vinen. Pan, det var netop den Tukaya, han talte med hovmesteren om. De vil myrde Lord Asriel. Du ved ikke med sikkerhed, at det er gift. Selvfølgelig er det gift. Hørte du ikke, at rektor bad hovmesteren forlade værelset, før han hældte den i karaflen? Hvis han var så uskyldig, havde det ikke gjort noget, at hovmesteren så, hvad han foretog sig. Og desuden ved jeg, at der er noget i gære, noget politisk. Tjenerne har talt om det i dagevis. Pan, vi kan forhindre et mord. Sikke noget vrøvl, sagde han kort for hovedet. Hvordan vil du overhovedet forholde dig helt stille herinde i de næste 4 timer? Her er både varmt og indelukket. Lad mig lige kigge ud i korridoren. Jeg siger til, når der er fri bane. Han flaksede op fra hendes skulder, og hun så hans lille skygge forsvinde ud gennem dørsprækken. Det hjælper ikke, Pan. Jeg bliver, hvor jeg er, sagde hun. Jeg hænger en kappe mere. Jeg lægger den bare på gulvet og gør det en smule mere behageligt at være her. Jeg er simpelthen nødt til at se, hvad der sker. Hun havde hidtil siddet sammenkrøbet. Nu rejste hun sig i sin fulde højde og famlede forsigtigt efter bøjlerne, for ikke at lave unødig støj. Kabinettet var større, end hun umiddelbart havde regnet med. På bøjlestangen hang adskillige akademikerkapper og hatte, nogle med pelskanter og de fleste med silkeforing. Gad vide, om alle de kapper tilhører rektor, viskede hun. Når han får ærestitler alle vegne, kan det jo være, at han også får sådan nogle fornemme kapper med i købet. Han gemmer dem sikkert her, for at kunne glæde sig fint på, hvis det skulle blive nødvendigt. Pan, tror du virkelig ikke, at det var gift, der blev hældt i karaflen? Jo, sagde han. Jeg tror nøjagtigt det samme som du. Men jeg mener ikke, at vi skal blande os. Jeg tror, at det vil være dit livs dumhed bare at overveje det. Vi har intet med det at gøre. Vær dog ikke så dum, sagde Lyra. Jeg kan jo under ingen omstændigheder sidde og overvære et mord. Så lad os gå et andet sted hen. Nu er du fej, Pan. Selvfølgelig er jeg det. Må jeg spørge, hvad du har tænkt dig at gøre? Vil du springe frem og rive et glas ud af hænderne på Lord Asriel? Hvad er du helt nøjagtigt i tankerne? Jeg har ikke noget særligt i tankerne, og det ved du udmærket godt, snærede hun lavmældt. Men nu har jeg så set, hvad rektor gjorde, og noget må jeg gøre. Du burde da vide, hvad samvittighed er. Skulle jeg måske sætte mig over i biblioteket og trille tamme fingre, velvidende, hvad der vil ske i aften? Det kan jeg love dig, at jeg ikke vil. Du gør bare, hvad du hele tiden havde tænkt dig, at finde et skjulested, så du kan holde øje med alt, hvad der sker her. Det kunne jeg have sagt mig selv. Du har ret. Det var hele tiden min mening, sagde hun. Alle ved jo, at der foregår noget hemmeligt herinde. Mærkelige ritualer og sådan noget. Det var bare det, jeg ville se.
kommer jo slet ikke os ved. Hvis de morer sig med disse små hemmeligheder, så lad dem dog. Den slags skal vi jo føle os højt hævet over. Gemmeleje og udspionering nu er noget tåbelige børn finder på. Det vidste jeg, at du ville sige. Hold så op med at brokke dig. De sad en tid uden at sige noget. Lyra i en ubehagelig stilling på gulvet, og Pantaleimon selvretfærdigt pudsede sine følehorn på en af kammerne. Lyras hoved var ved at sprænges af spekulationer. Hun ville hellere end gerne have talt med sin daimon om dem, men hun havde sin stolthed. Hun måtte se at få styr på tankerne selv. Mest af alt følte hun sig urolig. Ikke på egne vegne. Hun havde rodet sig ud i billedet så mange gange, at hun var vant til, hvad der uundgåeligt ventede bagefter. Nej, denne gang skyldes hendes uro Lord Asriel og hans sikkerhed. Han besøgte kun sjældent kollegiet, og når han kom netop nu, hvor stærk politisk spænding slog gnister omkring dem, var det ikke blot for at hygge sig og hilse på gamle venner. Hun vidste, at både Lord Asriel og rektor var medlemmer af Rigsrådet, statsministerens rådgivende organ. Måske var det en del af årsagen til Lord Asriels forventede tilstedeværelse på Jordan-kollegiet. På den anden side blev Rigsrådet møder afholdt på slottet og ikke i herreværelset her på stedet. Desuden var der det rygte, som havde fået kollegiets tjener til at summe af ophidselse i dagvis. Det var blevet sagt, at tatarerne havde invaderet Rusland og nu stred sig nordpå med kurs mod Sankt Petersborg, hvorfra de ville være i stand til at kontrollere Østersøen og sidenhen hele det vestlige Europa. Lord Asriel var netop selv hjemkommet fra en rejse i det fjerneste nord. Sidst hun havde set ham, var han i færd med at forberede en ekspedition til Lapland. Pænt viskede hun. Ja. Tror du, at der bliver krig? Ikke endnu. Lord Asriel kom ikke og spiste middag her, hvis krigen ville bryde ud i en nær fremtid. Det var også, hvad jeg tænkte. Men før eller senere, der kommer nogen. Hun satte sig op og holdt øjet mod dørsprækken. Det var butleren, der kom for at klippe petroleumlampens vægge. I læsesalen og biblioteket brugte man elektrisk lys, men i herreværelset foretrak man de ældre petroleumslamper med det bløde gule skær. De ville man ikke ændre på i rektors levetid. Butleren klippede væggen og lagde endnu en brændeknude på ilden, før han gik hen til døren og lyttede opmærksomt. Da han havde sikret sig, at der var fri bane, snuppede han hurtigt en håndfuld tobak fra sølvdåsen. Knap havde han lagt låget på igen, før den anden dørs håndtag bevægede sig. Han gav et lille nervøst hop, og Lyra måtte beherske sig for ikke komme til at grine, mens den forskrækkede butler hastigt puttede den stjålne tobak i lommen, før han vendte sig mod den åbnende dør. Lord Asriel, sagde han, og nu var det Lyras tur til at give et forskrækket hop i sit skjul. Hun kunne ikke se ham for dørsprækken, og hun undertrykte en trang til at bevæge sig for at se fra en anden vinkel. God aften, ven, sagde Lord Asriel. Lyra følte som sædvanlig en blanding af glæde og agtpågivenhed ved lyden af den bryske stemme. Jeg kom for sent til middagen. Jeg vil vente herinde. Den besked hovedet ikke butleren. Der blev kun budt gæster ind i herreværelset på rektors direkte ordre, og Lord Asriel var fuldstændig klar over dette. Men butleren kunne på den anden side ikke undgå at bemærke hans skarpe blik på den afslørende bule i lærkilder. Han besluttede sig for at lade Lord Asriel blive, hvor han var.
Skal jeg give Ragter besked om deres ankomst, Lord Asriel? Det kan der ikke ske noget ved. Vær så venlig at hente mig en kop kaffe. Jeg vil, Lord Asriel. Butleren bukkede og skyndte sig ud med sin diamond, lydigt i hælen. Lyras onkel gik over til pejsen, strakte begge arme over hovedet og gabte som en løve. Han var klædt i rejsetøj. Lyra huskede nu, som altid, når hun så ham, hvor frygtindgydende han virkede på hende. Nu kunne der ikke længere være tale om at snige sig udset bort. Der var ikke andet at gøre end at sidde stille og håbe på det bedste. Lord Asriels diamond, en sneleopard, stod lige bag ham. Har du tænkt dig at vise optagelserne herinde, spurgte hun stille. Ja, det vil skabe mindre røre her end i auditoriet. De vil sikkert forlange at få præparatet at se. Jeg sender bud efter portneren om et øjeblik. Vi har en vanskelig opgave foran os, stille Maria. Du burde hvile dig. Han satte sig og strakte ud i en lænestol. Lyra kunne ikke længere se hans ansigt. Ja, jeg burde skifte tøj. Det er sikkert et brud på deres oldnordiske etikette at sidde henne i upassende påklædning. De giver mig nok en bøde. Jeg kunne sove i dagevis, men ikke desto mindre. De bankede, og butleren kom ind med kaffen på en sølvbakke. Tak, ven, sagde Lord Asriel. Er det en flaske Tokai, jeg ser der på bordet? Ragter beordrede den åbnet netop for deres skyld, Lord Asriel, sagde butleren. Vi har kun 3 dusin flasker tilbage af årgang 98. Intet var evigt. Stil bakken her ved siden af mig. Vil du også bede portneren om at bringe mig de 2 kasser, jeg efterlod hos ham? Vil de have dem bragt herind? Ja, herind, mand. Og jeg får også brug for et projektionsapparat og et fremvisningslærred. Kan du fremskaffe det hurtigt? Butleren måbede, men tog sig i det og slugte sine spørgsmål og protester. Bren, glem ikke din rette plads, sagde Lord Asriel. Du skal nemlig ikke tænke på at diskutere mine ordre. Gør bare, hvad jeg siger. Jeg vil, Lord Asriel, sagde butleren, men tillad mig at foreslå, at vi giver herr Corson besked. Ellers er jeg sikker på, at han vil tage det hele op, hvis de forstår, hvad jeg mener. Jamen, så fortæl ham det dog. Jeg vil, det vil jeg straks gøre. Herr Corson var hovmesteren. Der herskede et gammelt fjendskab mellem ham og butleren. Hovmesteren havde den højeste rang, men butleren havde til gengæld mere samkvem med professorerne. Det var derfor lettere for butleren at indsmige sig og tiltage sig fordel. Han ville ikke spilde den chance for at hovere over sin viden om, hvad der foregik i herreværelset. Han bukkede og gik ud. Lyra så sin onkel hælde kaffen i koppen og slog den i en mundfuld. Han slugte endnu en kop fuld, før han begyndte at drikke sin kaffe i små slurke. Hun var spændt til bristepunktet. Kasser med præparater, et projektionsapparat og et fremvisningslærred. Hvad ville han vise professorerne, som var så vigtigt og så presserende? Nu rejste Lord Asriel sig og gik bort fra pejsen. Lyra så ham stå midt i rummet og blev pludselig overvældet af kontrasten mellem ham og den plumpe butler, såvel som de krumbøjede og sløve professorer. Lord Asriel var en høj, bredskuldret mand med et mørkt markeret ansigt. Hans gennemtrængende øjne havde både et glimt af vildskab og barsk lattermildhed. Hver en linje i ansigtet udtrykte kampvilje og dominans. Det var tydeligt, at Lord Asriel var en mand, der ikke kunne tvinges i knæ. Hans bevægelser var kraftfulde og velafbalancerede, omtrent som vilde dyrs, og når man så ham i et værelse som dette, virkede det alt for trangt til ham. I øjeblikket stod han stille og tankefuld. Hans diamond kom hen
og lænede hovedet mod hans hofte grundigt på hende, før han vendte sig og gik hen til bordet. Lyras mave slog knuder, for nu tog Lord Asriel proppen af karafle med tokajer. Han var i færd med at hælde vin i et glas, da Lyra ikke kunne holde sig tilbage længere. Nej, udbruddet kom helt af sig selv. Lord Asriel vendte sig med et sæt. Hvem der? Der var ikke noget at gøre. Hun tumlede ud af kabinettet, brusede frem og slog vinglas ud af sin onkels hånd. Glasset faldt og knuses, mens vinen flød ud over både bordet og gulvet. Han tog fat i hendes arm og vred den hårdt. Lyra, hvad i helvede foretager du dig? Slip mig, så skal jeg nok fortælle det. Jeg vil hellere brække din arm, hvor våger du at komme hen? Jeg har lige reddet dit liv. Der blev stille et øjeblik. Lyra bred sig i smerte, men nøjedes med at lave grimasser. Hendes onkel stod bøjet over hende som en tordensky. Hvad siger du, sagde han i et roligere tonefald. Der var gift i vinen, hvislede hun med sammenbitte tænder. Jeg så Ragnar hælde noget pulver i flasken. Han slap hende. Lyra sank om på gulvet, og Prince Lyman kom bekymret flaksende og satte sig på hendes skulder. Hendes onkel stirrede ned på hende med tilbageholdt vrede, og hun vågede endelig ikke at se op på ham. Jeg kom bare for at se, hvordan han ser ud, sagde hun. Jeg ved godt, at det var forkert af mig, og jeg ville være gået igen, før nogen kom hen. Men så kom Ragnar, og jeg var nødt til at gemme mig i kabinettet. Det var derfor, jeg så på pulveret i flasken. Hvad nu, hvis jeg ikke havde været her? Det bankede på døren. Det må være portneren, sagde Lord Asriel. Så jeg kom tilbage i kabinettet, og hvis jeg hører den mindste lyd fra dig, skal jeg sørge for, at du ville ønske, at du aldrig var blevet født. Hun pilede tilbage, hvor hun kom fra, og netop som hun lukkede efter sig, råbte Lord Asriel, kom ind. Det var ganske rigtigt, portneren. Vil de have ham herind, Lord Asriel? Lyra kunne se den gamle mand stå tvivlrådet i de døråbning med et par store trækasser bag sig. Det er lige, hvad jeg ville, shooter, sagde Lord Asriel. Bær begge kasser ind og sæt dem ned ved bordet. Lyra slappede af igen og mærkede nu tydeligt hendes onkels jerngreb dunke i både skulder og arm. Men Lyra var ikke en pige, der gav sig til at græde, selvom hun havde lyst til det. I stedet bed hun tænderne sammen og knuppede de ømme steder, til det føltes lidt bedre. Nu hørtes lyden af knust glas og en levklukken af væske, der flød ud. Dit fjol, shooter, kan du ikke passe bedre på? Se nu, hvad du har gjort. Lyra så præcist, hvad der var sket. Det var lykkedes hendes onkel at slå karafle med tokajer af bordet, samtidig med, at det så ud, som om portneren havde været klodset. Den gamle mand satte forsigtigt kasserne på gulvet og undskyldte mange gange. Jeg er frygtelig ked af det, Lord Asriel. Jeg må have været nærmere bordet, end jeg troede. Se nu bare at få fat i noget at tørre op med. Skynd dig, før tæppet bliver helt gennemblødt. Portneren og hans unge hjælper skyndte sig ud. Lord Asriel kom helt hen til kabinettet og sagde lavmældt, eftersom du allerede er her, kan du gøre dig nyttig for mig. Hold øje med Ragnar, når han kommer. Hvis du holder øjnene åbne og ørerne stive, kan det være, at jeg lader dig slippe for mere ballade. Har du forstået? Ja, onkel. Hvis du understår dig at lave den mindste støj, hjælper jeg dig ikke. Så er du helt på egen hånd. Han bevægede sig bort og stillede sig med ryggen mod ilden, i samme øjeblik som portneren vendte tilbage med kost og farebakke, spand og klud. Jeg er dybt fortvivlet over min klodsethed, Lord Asriel. Jeg undskylder mange gange. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg... Så få nu bare tørret op. Mens portneren gik i gang med at tørre vinen bort fra gulvtæppet, ankom butleren med Lord Asriels kammertjener, en mand ved navn Torvald. De bar på en tung kasse af blankt poseret træ med messinghåndtag. De
De stansede bræt, da de så portneren ligge på knæ under bordet. Ja, det var min Tokaya, sagde Lord Asriel, søn af skam. At det projektionsapparatet. Vil du være så venlig at sætte det op i kabinettet, Torhold? Jeg vil have skærmen i den anden ende af rummet. Det gik op for Lyra, at hun gennem kabinettets dørsprække ville være i stand til at se alt, hvad der blev vist på skærmen. Måske var det netop, hvad hendes onkel ville have. Mens kammertjeneren skramlede med apparaterne, hviskede hun til sin diamond. Der kan du bare se. Det var slet ikke nogen dum idé at komme hen. Måske var det, måske ikke, sagde Pantalejmon alvorligt med sin lille insektstemme. Lord Asriel stod ved ilden og tømte sin kaffekop, mens han dystert holdt øje med kammertjeneren, der var i fuld gang med at klargøre projektionsapparatet. Så skulle det være fuldt funktionsdygtigt, sagde han endelig. Skal jeg tilkalde en operatør til det? Nej, jeg styrer det selv, ellers tak, Torhold. Er middagen ved at være til endevind? Det er lige før, Lord Asriel, svarede butleren. Hvis jeg forstod herr Corson ret, rektorens gæster straks komme hen, når de er orienteret om deres ankomst. Skal jeg fjerne kaffebakken? Ja, tag den bare og gå så. Jeg vil, Lord Asriel. Med et let buk tog butleren sølvbakken og forlod herreværelset. Torhold gik med ham. Da døren lukkedes bag dem, så Lord Asriel direkte hen på kabinettet, hvor Lyra sad, og følte hans blik med fysisk styrke, næsten som om det var et langt spyd, der prikkede hende. Så vendte han blikket bort og talte lavmældt til sin diamond. Han kom hen og satte sig ved hans side, farlig, elegant og på vagt med grønne øjne, der øjeblikkeligt vendtes mod døren, i samme øjeblik, der blev taget i dørhåndtaget. Lyra kunne ikke se døren, hvorfra hun sad, men hun hørte et svagt gisp, da den første ankomne trådte ind. Rektor, sagde Lord Asriel. Ja, så er jeg tilbage. Lad dog deres gæster komme indenfor. Jeg har noget meget interessant at vise frem i aften. Jeg håber, at du nød